det er episode 17 fra Strandet, og ja, vi har byttet med. Ja. Simpelthen. Simpelthen. Vi har været inaktive de sidste 3 dage, og pakken vi spiller med, det er den her Frozen Pack. It's time to go beast mode. Nej, sorry. Ja, By, han er klar. Og vi er blevet med OP, sådan, ja, nemt. Jeg forlod noget. Ah. Så skal der PvP's By. Scary, er du Google? Nej. Får du alt, hvad jeg søger? Den der, den kan godt lide. Den er godkendt. Men ja. Det er sådan set lidt for sent YouTube, at det laver en Smurf-serie, fordi at min Smurf, den er Så skal der uheldigvis pølsefester. allerede i beta. Uheldigt. Det er slet ikke meningen. Vel? Nej. Nej. Fuck, han hacker. Fuck, han hacker. Fuck, han hackede. Ja. Om jeg har alle dine ting, tror jeg nok. Okay. Bys. Ja, okay. Tæt på. Hvad er der? Det var næsten. Hvad mangler du? Hvorfor havde du sådan en skraldsvær? Jamen for helvede, du tager sgu da mine ting. Og køling bag dig. Okay, så du fik ikke min sko. Det har ham der. Så skal der dø med svær. Okay, nej, det var ham, der stod der lige før. By ham med... Jamen vi flækker bare ham der så. Ham der for helvede. Men ja. I skal ikke tro, vi starter på YouTube. Og YouTube, tak for de 100 subs. Den bliver lavet i morgen. Nej, der lavede de 99 accounts. Altså han selv subbet til ham selv. For helvede. Oh. Fix. Jeg tænker bare, at du skal løbe. Jamen, det er jeg også professionel til. Kan jeg godt sige. Det er jeg godt nok ikke. Men ja. Og unprofessionel. Men som I kan se, ham der... Så mig og ham der siger, at vi ikke lige har sender med, jeg har fået adgang til en Smurf, så ja. Fuck med du. Så ja. Jeg kan bare se. Men vi er sådan set blevet lidt uvenner. Jeg har faktisk en donation, jeg gerne vil give til dig. Er det en pickaxe? Nej, værsgo. Det er nu værre. Værre. Jeg kan faktisk godt pickaxen. Hvad med en økse? Jamen jeg forstår ikke, hvorfor jeg lige samlede hele op igen. Og en pickaxe. Men nej, By, nu lader du være. Jamen jeg har ikke gjort noget. Jeg er bare doneret. Au. Jeg får æderne med spatter ham der. Sindssygt. Der er ham der, mand. Og så laver jeg bare den professionelle kiddo. Så løber man bare alt, hvad man kan. Tonser ud igennem butikken. Springbandit, han kommer til minen. Kommer til minen. Og skal der flækkes. Bare flæk Ikke en skid. Au. Jeg dø! Ved du? Nej! Fuck mit liv. Lort det spil. Men ja. Der kommer ud onsdag den 12. 11. Det ved jeg ikke. Men ja, den der selv, den fik fart der til 4. Og så By. Jeg vil ikke være. Jo, kom. Jeg hænger mig selv. Ej, By. Hvad skal jeg så gøre med min strandede sag uden dig? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke været med i nogen af serierne. Lad nu være. Den, der vil donere en anelse til mig for et kammusvær, står i minen. Wow. No scam. Svæver dig, kiddo, for
en dårlig tid på serveren. Siger hvem? Det har jeg allerede. Og det er fedt nok. Svæver dig og Kiddo for en dårlig tid på serveren. Ved du hvad? Zero glitch. Hvis du siger med i går, så er det bare PERM. Og hvis du ikke kan snakke, så, eller stave, hedder det. Så står det for perm time. Ikke? Så Og så man får er du- team med 300 hacker, så det, Og skal, så- det har vi allerede i forvejen, så det er jo... Og så får du med bys flækkeklan her. Lige op i munkeren. Okay. Men ja, YouTube. Vi vil sige tak, fordi vi så med. Vi ses i næste episode, og hej.